Lige en ekstra mindre video til vores kursusdag 3. Der blev stillet et par spørgsmål. Det ene det var selective colors. Det vil sige at lave et sort-hvidt billede, hvor der er en del af billedet, der er i farve. Det, som jeg nok kunne høre på mig, var det ikke noget, jeg holdt specielt af. Men det skete her også. Selvfølgelig skete det. Det blev lidt hurtigt til sidst, og jeg tvivler på, at den blev fanget helt. Så vi tager den lige, og som nok kan se, jeg er i gang med en meget hurtig redigering af det her billede. Og jeg tror, det er meget fint. Der brænder lidt ud i skyerne der. Jeg kan måske godt trække lidt ned i hvid her. Man skal prøve ikke trække for meget ned i highlight, synes jeg. Især ikke på sådan en solskinsdag. Vi tager den der og åbner billedet i Photoshop. Godt. Lad os antage, at vi vil lave billedet i sort-hvid, men vi vil holde bilen i farver. Okay. Vi har en selection tool, vi kalder quick selection tool, som jeg faktisk synes klarer det ret godt. Markerer simpelthen over bilen, og den er utrolig god til at finde kanterne. Jeg skal ikke kunne garantere, at den ikke rammer lidt ved siden af. Jeg prøver at se, om jeg kan gøre det sådan ungefær. Selvom jeg sådan har en rimelig stor brush her, så klarer den faktisk rimelig godt. Der har vi lige nogle problemområder der. Jeg kan prøve at gå lidt tættere på. Vi kan lige gøre den lidt mindre. Se om vi kan få til at ramme derude. Vi kan vælge minus. Prøv at plus igen, så vi kan få den til at snappe fast til kanten. Vi tager den der. I kan nok se, at der er også nogle områder herinde i vinduerne, så vi egentlig også skulle have sort-hvid. Vi kan jo prøve at se, om den kan snappe fast på dem, sådan nogenlunde. Det kan godt begynde at blive lidt svært. Så det er ikke altid, den er god. Så kan vi vælge måske en almindelig lasso tool. Jeg holder min shift-knap nede, og så prøver jeg simpelthen at male de områder, den lige skal have med. Og det var så forkert, fordi jeg skulle bruge alt-knappen. Det laver jeg altid forkert. Der er en endnu bedre, vi kan bruge. Vi kan bruge en polygon. Den holder gennem alt-knappen nede. Den foregår på den måde, at hvis man trækker, hver gang vi klikker med musen, så sætter vi et mærke og kan skifte retning. Det er også en, der er fin at bruge. Og når vi kommer op til, så der kommer sådan ligesom et O, så klikker vi, og så lukker den sammen. Jeg holder igen alt-knappen nede. Det er vigtigt at have et godt greb om alt-knappen, så den er pænt trykket ned hele tiden. Ellers så kan det smutte. Jeg holder stadig alt-knappen nede. Vi har en, der hedder magnetisk lasso tool. Den er jeg ikke helt fan af. Den kan man prøve at trække, og det kan godt være, at den faktisk virker her. Den sætter selv de der mærker automatisk for os. Vi prøver at se. Selvom jeg ikke lige er helt præcis, så nu lukker den igen der. Dobbeltkliks, så lukker den. Tryk alt-knappen ned. Vi prøver at give den noget mere. Vi tager vinduesviskeren med, og så lader vi bare som om, at det var helt med vilje. Godt.
Der er nogle fejl her også. Vi kan måske tage vores polygon-tuner, så trykker jeg shift-knappen ned, så trækker jeg jo fra selection, eller lægger til trækker fra. Jeg bytter rundt på det. Alt, for lige se, vi kan lave. Den er god til at lave lige kanter med. En af mine foretrukne er faktisk den her. Sådan. Der er også lidt hernede. Skal vi lige tage det med. Nu er vi i gang. Når man bruger Quick Selection, er det ikke nødvendigt at holde Alt og Shift-knappen nede. Nu tog vi for meget. Så. Selvfølgelig god tålmodighed, og når man laver selection, det er godt. Der er også en lygte. Man skal virkelig holde øje. Og så skal man jo huske at vælge den rigtige. Jeg skulle vælge plus. Sådan. Der er lidt på nordpladen også. Det vil den ikke. Godt. Vi holder her. I kan selv se, der skal bare bruges lidt tid på det. Jeg har en, der hedder Refine Edge. Den laver sådan en fin maske for os, så vi kan se, hvor vores selection er. Vi kan også tjekke, om nogle områder, vi har glemt og sådan noget. Og der er selvfølgelig noget her og sådan noget. Vi lader det være. Ja, vi kan ændre den måde, vi ser det på. Vi kan finde en eller anden metode, så det bliver pænt tydeligt. Man kan vælge en sort. Man kan også vælge som en hvid baggrund. Jeg holder meget af den her, må jeg sige, fordi jeg godt lide at se det, som jeg masker væk også. Edge Detection, den her hjælper med at ramme kanterne endnu bedre. Man må ikke skrue den for højt op, så laver den sådan et for stort fædderområde i kanten. Men sådan en 3 pixels, 3 til 4 til 5 pixels er ganske fint. Vi kan køre plus og minus her. Det kan være fint at køre lidt minus, så er vi sikre på, at vi ikke får noget af himlen heroppe med. Det vil være tydeligt at se. Og vi har fædder her. Den vil jeg ikke røre ved det her tidspunkt, fordi jeg vil gerne have en pæn ligekant som muligt. Så okay, så siger vi så til det. Jeg trykker så sort-hvid. Og så vælger den selvfølgelig det, vi havde selected. Vi kan prøve at trykke tilbage. Vi kan vælge select, og så vælge det modsatte. Så vælger vi alt det udenom bilen i stedet for, og trykker sort-hvid. Så er bilen sort-hvid. Eller bilen i farver, og resten er i sort-hvid. Det er Selective Color med Selection Tool. Det er nok den mest præcise måde at gøre det på. Der er andre værktøjer, man kan bruge. Alt afhængig af, hvilket billede man har. Hvad for et billede, der er foretræk. Så jeg kunne faktisk godt tænke mig nu, når jeg er i gang, at prøve at give det her billede noget kontrast. Og vi har vores curves. Og der kan vi sådan set måske gå ind og melde en medium kontrast. Måske er det for meget. Vi kan lysne den lidt op. Sådan. Vi tager den der. Godt. Så snakker vi også omkring vores crop tool. Vi var lidt inde på den i sidste video også. Men vi gør det her. Det er rigtig vigtigt. Og jeg vil foreslå, at når vi er nybegyndere i Photoshop, at vi prøver sådan umiddelbart ikke at tænke på DPI og PPI. DPI som dots per inch og PPI som pixel per inch. Det drejer sig om for os, at vi arbejder i pixels.
Og vi vil helst arbejde med så høj en resolution som muligt. Så der er ingen grund til at downsize. Så jeg vil foreslå, at man er dem her over VR. Det er, når man bliver lidt dygtigere til at håndtere og regne ud, hvor store billeder man skal bruge, og hvad PPI'en er i forhold til, når man skal printe. Så vent med det. Jeg derimod vælge den her ved siden af og vælge ratio. Så kan vi her vælge en hvilken som helst størrelse, og det kan være en fuldstændig fiktivt ratio, og den retter simpelthen beskæringen ind, uanset næsten hvad nummer du skriver. Nu ved jeg, at 3:2 for eksempel. Det er det, som billedet er i. Vi kan vælge at vende den. Den er på højkant ved at klikke på de her pil midt i. Og det er den måde, vi bibeholder vores pixel på, så vi ikke upsizer og downsizer ved et uheld. Det er et godt råd. En måde, vi kan tjekke på vores DPI eller PPI, er kun, når vi skal printe. Så længe vi snakker digitale billeder, billeder til internettet, og billeder, vi skal kigge på en skærm, så er det kun pixels, der er interessant. DPI er fuldstændig ligegyldigt. Vi kan gå ind her i vores image size. Vi kan se her, hvor stort det her billede det er. Det er jo et 12 megapixel billede, og dimensionerne står heroppe. Antal pixels står heroppe. Der står, hvor meget det fylder. Og her kan vi ændre på nogle ting. Hvis vi vil gøre vores billede større, så lad være med at rette i dem her, uden du har slået den her fra. Sådan at vi bibeholder de pixels, vi har. Så kunne man vælge at sige, at det her billede jo, eller en årsag, skulle printes i 70 cm bredde. Og så retter den resolutionen til, så det passer. Vi smider ingen pixel væk, og man kan også tjekke, hvilken resolution vi printer i. Og sådan en god huskeregel for mig, når vi printer alt A4 og A3 størrelser. Vi kigger alligevel på billederne i en vis afstand. På et A4 vil man ikke kunne se pixel med en DPI på over 180. Jamen der er til nøds går til 160 DPI, uden at det vil kunne ses. Og hvis vi går under den DPI, så skal vi jo selvfølgelig, vi kan jo sige, at det her billede skulle printes i 120 cm for eksempel. Så går vi hen i 90 DPI. Det er ikke sikkert, det gør så meget, fordi det kunne jo også være, at det er en stor plakat, der alligevel skal ses på afstand. Så 90 dpi er faktisk fint nok for sådan et billede. Sagen er, at billedet er et 12 megapixel billede, og det vil det blive ved med at være, uanset hvor stor vi printer det. Hvis vi har den her slået til, for eksempel, og vi ændrer noget her, så vil vi pumpe en masse pixels i vores billede. Pixels, som ikke er der, som Photoshop opfinder. Det er en dårlig løsning. Det er ikke sådan, vi vil upsize vores ting. Der findes applikationer til at upsize billeder. Nogle gode plugins og sådan. Jeg kan ikke lige huske dem, fordi jeg bruger dem ikke, men jeg vil gerne prøve at finde ud af det til jer, hvis der er noget, der har en interesse. Men man kan godt upsize en lille smule. 300 høj resolutions grafik kan måske klare 400% forstørrelse. Et foto, vil jeg sige, som er i fuld resolution, kan klare en dobbelt forstørrelse. Og så stadigvæk printes fint. Så det kan også være en god huskeregel. Men altid vurdere, hvilken afstand dit billede skal ses i. 90 dpi kan være udmærket
på et billede, som er 3 meter bredt. Ikke også? Fordi det står man altså ikke og kigger på en halv meters afstand. Nok nærmere 10. Og så er resolution på 90 er ganske fin. Slå resample fra, når du ændrer størrelsen på dit billede. Og så kan du simpelthen lave lige nøjagtigt den størrelse, du har lyst til, og resolutionen retter sig til. Og det bliver printet fint. Så godt som det kan. Det er vigtigt. Vi ses. Hej her.